Det er tirsdag. Der har været lukket træning herinde i Telia Parken forud for den kommende kamp imod AaB. Jeg sidder her sammen med David Møller, som var en af de få FCK'er, der faktisk var på plads ude på Brøndby Stadion i søndags. Og hvad var det for en oplevelse, Møller? Det var som jeg tror, vi snakkede med vores optakt, og jeg frygtede, det ville blive. Det var ubehageligt. Der var gult hele vejen rundt, og de larmede utrolig meget. Altså, de er jo ikke gode til særlig meget derude, men klap og råb i takt, det kan de altså finde ud af, og det var ubehageligt. Så var det jo en kamp, hvor de kom stormende, fuldstændig som ventet, og det dæmmede FC København jo op mod. Og så får vi jo scoret, efter at vi faktisk er kommet ind i kampen. Hvordan, altså jeg har det jo sådan, jeg sidder og ser den på tv, og det er en helt igennem forfærdelig oplevelse. Jeg er jo der, jeg vil hellere tabe 3-0 klart, end det her, hvor man, altså man, der er spændingen, der er nervøsiteten, så er der håbet, så er der fandme scoringen, så er der joy, så er der straffesparket, og så brænder vi, og så hele den der rutsjetur, ikke? Og jeg blev syg, og kunne ikke sove om aftenen. For dig, der kommer reaktionen lidt senere. Ja. Jamen altså, først og fremmest, så tror jeg jo, den vil ende 1-1, og jeg er på vej ned til Mixzone, og skal prøve at finde ud af, hvad jeg kan tiltuske mig i interviews, og har prøvet at forhøre mig lidt om hvad vi ellers kan få af ting med spillerne efter, som de jo ikke løber ud og jubler til nogen, så havde de vundet, havde det jo også været en lidt mærkelig situation for dem. Og jeg står på en trappeopgang og kigger ud på banen, og der er frispark og ser det der, og igen, som folk kan se på tv, der kan jeg så sige, at det var 10.000 gange værre live, at de går jo fuldstændig amok, og drøner i Mixzone og laver interviews, og Ståle er knotten, og der er alt muligt, og jeg fiser hjem og redigerer en masse ting og lægger op og så videre, og næste morgen har vi også noget materiale, vi lægger på de forskellige platforme, så ja, jeg når sådan lidt ind i næste dag på arbejdet, før jeg bliver ramt af det der gigantiske antiklimaks. Altså, vi har jo beskæftiget os sindssygt meget med den her kamp og ventet på den. Nu skulle det være fjerde gang og så videre og så videre. Så ja, der gik lidt længere tid, men så blev jeg da også ramt af giga-antiklimaks, altså. Og total nedtur. Men kampene kommer jo som perler på en snor. Det, du ikke fik sagt før, at næste kamp er jo allerede i morgen onsdag, og der er jo i den grad brug for opbakning. Så vi er jo også videre, jeg er videre, kan man sige, og ser frem nu mod Derby herinde. Fordi der skal de jo bare smadre os, altså. Ja, det er helt sikkert. Og jeg kom faktisk til at tænke på noget, når nu alle de der folk, som man egentlig kender på færd, men som holder med de gule, de dukker op og sådan noget, så tænker jeg, hvor er de dog modbydelige? Og så tænker jeg på, har jeg været modbydelig nok i den tid, hvor det gik rigtig godt for os? Og det slår mig bare, det har jeg ikke. Så jeg vil bare sige, altså, vi kommer til at vinde igen, og vi kommer til at være ovenpå, og jeg kommer til at være så mega fucking irriterende at høre på at være i selskab med, især hvis du er Brøndby-fan. Så hvis I har noget, I skal med, så er det nu, fordi I kommer ikke til at blive siddende på den trone, og så får I så meget igen. Det skal I bare vide. Og så vil jeg også sige, når man sidder derude og kan se, at det begynder at gå den gale vej, at det står 1-1, og de der tosser, de står og synger. Vi drømmer om, at guldet kommer hjem, ligesom det gjorde i 2005. Det er jo fucking 13 år siden, så var der en eller anden, der kvækkede, at de også vundet en pokal på et tidspunkt. Who fucking cares? De har ikke vundet en skid i alle de år. Og det har de jo så stadig ikke, i parentes bemærket. Det kan godt være, at de har vundet 4 derbier, men de har ikke vundet en skid. Og vi skal selvfølgelig holde hovedet højt. Vi har lige talt med Ståle. Koncentrerer sig sindssygt meget om de sidste kampe. Der er nogle der er vigtige point at slås for. Der er noget revanche, Midtjylland, Brøndby. Det der derby herinde bliver jo sindssygt vigtigt. Og så vil jeg igen godt sige, se nu for fanden at komme herind og se noget fodbold. Hvis, altså, de kæfter op derude på Vestegn om, hvor gode de er til at støtte deres hold osv. De har jo så heller ikke så meget, de skal. Når man ikke har et arbejde, så er der jo masser af tid til at få planlagt rundt om fodbolden. Men kom nu herind og vis, at I bakker op om byens hold, og lad os få parkeret den her sæson. Ja. Ja, det var ordene herfra. Alle mand i parken mod AaB, og igen senere mod Horsens. Og så tager vi den ellers derfra. Vi ses derude. Vil du råbe Forza FC? Vi kan gøre det i kor, kan vi ikke? 1, 2, 3. Forza FC! Nå, jeg spørger bare dig om din oplevelse derude. Ja, spørgsmålet er, om jeg er lige så lav.
Det ser lidt mærkeligt ud, gør det ikke? Sådan. Jamen, så er du ude af billedet jo. Ja, det er. Hælder lidt, tilt den lidt ned. Hælder lidt for meget luft over. Ja, det er for meget. Ja. Det er... Hvad fuck er det i dag? Det er tirsdag. Tirsdag. Nå, men jeg tager den lige for mig. Det er tirsdag, der har været træning i parken. En lukket træning Frem for, som de siger i Sverige. Frem for, som de siger forud for... Jeg tager den lige igen. Nu skal jeg ikke sidde og blande dig.